Hej alle sammen, velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der vil jeg filme et haul til jer, fordi jeg har nemlig modtaget en pakke fra Shein. En lille disclaimer, fordi det er jo trods alt Shein. Det er en fast fashion hjemmeside, som rigtig mange andre. Problemet med Shein, det er, at de overproducerer rigtig meget, fordi det er, at det er rigtig billigt, så der er rigtig mange, der bestiller helt meget tøj hjem. Jeg går lidt efter en filosofi, at hvis du bare lader være med at bestille 20.000 ting, 3 gange i måneden, så går det nok. Jeg har ikke bestilt fra Shein i 1,5 år. Jeg har brug for nogle sommertoppe og lidt varmt. Alle de ting, jeg har købt, det er forresten noget, jeg har brug for. Det er ikke noget, jeg de sted. Alle ting er ikke noget, jeg de sted faktisk har brug for, men det er noget, jeg i hvert fald bruger. Så det er ikke bare ting, jeg har købt, som bare ligger her. Det er slet ikke, fordi jeg skal sidde og spille heldig og være sådan, ah, bla bla bla. Fordi jeg købte også sådan noget 3-4 på øreringen, og nej, det havde jeg ikke behov for og sådan noget. Men det jeg egentlig bare prøver at sige, det er, prøv lige at være fornuftig og tænk over, hvad I køber. Man ser sindssygt mange mennesker på TikTok og sådan noget, der bare køber 50 items, fordi det er fucking billigt. Det er måske også lige lidt overkanten, ikke? Så bare lige vær fornuftig at tænke en ekstra gang, før at I bestiller det. Vi starter med sådan et random ting. Det første, jeg købte, er et par blue light glasses. Og grunden til, at jeg siger, at det går så endelig, fordi de er ikke blue light. Og så håber jeg selvfølgelig, de var. Du får dem i sådan et etui. Hvilket synes er rimelig godt i forhold til Shein. And they look like this. Jeg troede virkelig, jeg ville ligne den største idiot med dem. Men briller klæder mig jo ikke. Men altså, jeg synes ikke, det er så slemt. Jeg synes, det er ret sjovt at bruge. Jeg ved ikke rigtig, om der er noget blue light i. Jeg synes ikke rigtig, der er det. Det var et forsøg værd. Jeg håbede på det, fordi jeg gider ikke give 1000 kroner. Eller 700 eller meget på blue light glasses koster. Så har jeg købt noget, som jeg faktisk er blevet virkelig, virkelig glad for, at jeg købte. Vi ændrede lidt på lyset. Det blev lidt bedre, synes jeg. Det er det her net, jeg har købt, og det er så flot, og jeg er så glad for det. Jeg ved ikke, om jeg ligesom kan fornemme de her små broderinger der på, men det er seriøst så fucking cute. Også fordi det her, det er jo sommer. Det er jo ret nice med sådan et cute net her. Det her, det er sådan noget lidt tykt stof. Nettet er ikke lige så stort, som mange af de der, man køber i Danmark. Mange af de normale net, man køber, som ikke er på sådan noget Kina og sådan noget. Men alligevel har det faktisk en ret god størrelse. Jeg er meget glad for størrelsen. Den er ikke sådan alt for stor. Sådan, der er, det er lidt en rigtig størrelse. Og det, der er mega smart ved det her net, det er, at den har sådan her magnetknappelukning ting, så man kan lukke den. Ja tak. Jeg føler altid, når jeg går rundt med et net, at alle mine ting var faldet ud hele tiden. Men jeg kunne altså lukke det, og altså, det er mega cute, og faktisk rigtig god kvalitet, og jeg er sindssygt glad for den, og jeg har allerede brugt den helt vildt meget. Så har jeg købt 2 forskellige sæt negle, og det første, jeg har på lige nu, de ser sådan her ud, og jeg er ikke lige den største sådan negle wearer, som man kan se her, så er den her lige røget af lige før. Nogle af dem er røget af, som jeg har sat på igen. Men de holder faktisk ret godt. Det er bare mig, der er ikke så god så lange negle, så jeg er ikke så god til at passe på dem. Men jeg var så meget overrasket over, hvor godt de klistrede sig fast, hvis du lige filer dine negle først og lige gør det, der man skal. Så sidder de faktisk vildt godt fast. De ser også rimelig ægte ud. Altså sådan lige da de var kommet på, der var mange, der troede, at de var sådan rigtig akrylnegle. De klæder ikke så meget mig. Jeg føler ikke, negle klæder mig så meget. Slet ikke de her med det her lyserøde noget og sådan noget. Jeg går ikke så meget lyserød. Men de var ret seje på hjemmesiden. Så ja, nu prøver jeg at tage dem på. De er sgu meget nice. Så jeg så købte et andet sæt negle. De er så røde lidt ud af buksen, så man kan ikke så godt se dem, men jeg tænker, at jeg bare sætter et billede op på skærmen her. Lad os bare sige så meget. De så i hvert fald meget fede ud på hjemmesiden, men de gør i virkeligheden. De ser ikke særlig pæne i virkeligheden, for at være helt ærlig. Men jeg tænker, at det nok skal gå. Jeg tror, de bliver pænere på hænderne end her. Det håber jeg i hvert fald, fordi i parken er de ikke så pæne. Jeg kan ikke så godt vise jer det. Man kan se dem lidt her i, men altså, de har også kostet 10 kroner eller sådan noget. Hvad kan man forvente? Så har jeg købt et cover, og det er et cover, jeg har overvejet at købe i vitterligt 1,5 år. Vitterligt tid med sidste Shein-pakke har jeg vel købt det cover. Nu har jeg lige gjort det, og jeg er sindssygt glad for det. Det her, yes, det er så fedt. Det er sådan et mørkegrønt. Det er bare meget basic, og der er en måne på. Og jeg elsker månen, og jeg elsker stjerner, og jeg elsker himlen, og universet og alt sådan noget. Så jeg synes, det her cover er sindssygt cute. I love it. Hvis vi så begynder at gå lidt ind i det tøj, jeg har købt, så har jeg bestilt en bikini. Bunden ser bare sådan ud. Meget basic bikinibund, men jeg tænkte, at det ville vise stoffet her. Det er det her lille noget med, de har blomster på. Jeg føler, at det er meget sådan basic bikini-stof. Der er mange, der har bikini af det her slags stof. Jeg er ret imponeret over, hvor god kvalitet de har fra Shein faktisk. Der er sådan dobbeltsyning og sådan noget. Jeg har allerede en bikini fra Shein. Virkelig god kvalitet, og jeg er sindssygt glad for den. Og det er også derfor, jeg valgte at bestille en bikini mere, fordi jeg er så glad for den gamle. Men ja, den her endnu bedre kvalitet, og stoffet er sådan tykt og godt stof og sådan noget. Jeg har ikke lige prøvet at bade med den endnu, men den sidder super godt. Og toppen er sådan lidt ekstra. Toppen er egentlig bare en helt basic bikini-top. Nothing special. Men det er sådan ret sådan cool ved den her, det er, at der er de her 2 snore i. Jeg kan stadig ikke finde at binde dem, men jeg har ikke lige prøvet ordentligt. Men det er meningen, at den skal sidde sådan her, og jeg synes, det ser fucking
sejt ud. Jeg har altid været lidt bange for at købe de der, fordi jeg synes, at de der snorer, det, der er lidt, der sker lidt meget, det kan jeg ikke finde af. Men nu har jeg gjort det, og jeg synes, den er sindssygt flot. Jeg har købt den her armygrøn top, tror jeg da. Det er bare en helt basic top. Sådan noget armygrøn føler jeg ret cool til sådan, når man bliver lidt tan. Og jeg har ikke rigtig nogen toppe uden ærmer, så basic armygrøn top. Ja tak. Så har jeg købt en anden top, og den her var jeg faktisk sindssygt spændt på, fordi den er lidt out of my comfort zone, ikke fordi den er mega sådan wow. Men det er ikke så meget, at tøj normalt går i. Det er den her brune top, som har de her tynde stropper, og det er sådan en wow. Jeg kan godt lide tynde stropper, men og så har den det her blonde her foran, og nede i bunden, der har den de her blonde frunser-agtigt. Er det ikke det, der hedder? Hun blonde frunser. Og på modellen ser den fucking cool ud. Jeg vil ikke sige den, så den er virkelig spændende på mig. Det tænker jeg heller ikke, den vil, men den er ret fin. Altså, jeg synes, den er ret cool. Jeg føler godt, man kunne style den ret sejt, ikke? Den er i hvert fald ret fed. Det er lidt sådan en brun top, hvor der skær lidt og sådan noget. Lidt Y2K-style. Så har jeg bestilt to helt basic toppe med lidt blonde på. En i sort og den, jeg har på. Det er ligesom sådan, jeg tror, det er ikke den hvide, det her. Men den har sådan noget blonde her. Og så har den bare nogle tykke stropper, hvilket jeg er med i så tykke stropper. Men det er jo fra person til person. Og så er den jo så lidt cropped. Ja. Jeg har købt som sagt både i sort og i den her farve. Og jeg har brugt den sorte sindssygt meget. Jeg har været virkelig, virkelig glad for den, fordi det er bare nogle helt basic toppe, som har lidt blonde her, som jeg synes gør den lidt ekstra flotte. Dem har været sindssygt glade at bruge sindssygt meget, for det går bare til alle par bukser, og så bare lige med en trøje ud over. Så er det altså bare fint fedt, altså det er det bare. Så kan man sige det basic og alt muligt. Til sidst der har jeg købt lidt forskellige accessories. Faktisk en del, og jeg tænker det nemmest at vise billeder af det på skærmen, hvordan det skal sidde. Men først har jeg købt et øreringssæt, som jeg har i lige nu. Jeg plejer at have dem i sådan samme øre, men i dag havde jeg de her hoops i, så tænkte jeg, at det var bedst snart. Og så har jeg også købt et andet sæt øreringe, således ud, det er lidt svært at vise, men den er ligesom en stjerne, og så har vi en måne. Stjerner, måner, universet. I love everything about it. Så dem skulle jeg selvfølgelig have. Så købte jeg et sæt med to ankelkæder, og det var egentlig, jeg godt ville have den her ankelkæde, som han har sommerfugl på, som jeg synes var ret cute. Men den fulgte altså også sammen med en helt basic kæde. Så har jeg den her, som jeg kiggede på, siden jeg læste Book of the Air-serien færdig, fordi den minder mig ret meget om Jude. Det er den her ørering. Lidt interessant. Det er sådan en ørering slash earcuff. Du sætter den her sten i. Det er bare en helt basic sten. Ind i øret her. Og så tager du ligesom kronen og sætter den herop. I love it. Jeg elsker kronen. Cause I'm a queen. Ej. Så har jeg købt den her, hvilket er vildt svært at vise, og den har viklet sig fuldstændig sammen. Det ene, du får med, det er den her stjerneørering, som slet ikke gider fokusere. Sådan der. Og så har du ligesom den her anden ørering, hvor den har både noget, der hænger, og sætter den ind i øret, og så hænger den rundt om øret, og så er der sådan en, igen sådan en earcuff ting. Den er ret sej, men også lidt much. Jeg ved ikke, om jeg synes, det klæder mig meget eller ej, men jeg synes, den er ret cool, så... Det sidste, jeg bestilte, det var sådan en snake earcuff. Og det er faktisk sygt noget, fordi jeg tabte den på arbejdet, og jeg var så glad for den. Det var nok faktisk min yndlings, i hvert fald af smykkerne, jeg havde modtaget. Og så vælger jeg selvfølgelig at tabe den. Altså, jeg er så sur over det. Altså, så sur. Jeg mener, jeg er så tæt på at bestille den ny, fordi jeg var så glad for den. Og det var virkelig den, jeg havde set frem til, at skulle komme. Det var alt for mit Shein haul og dagens video. Jeg har linket til alle ting nede i beskrivelsesboksen. Husk bare, fordi det er billigt, behøver ikke at betyde, at man skal købe 40 ting, sådan er nogle mennesker, der gør. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Hvis I nød den, så giv den et like, og subscribe og kommentar. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video. Hej! Thank you.